I lørdags der startede vi vores kampagne fra gadeliv til skolegang, hvor at vi i forbindelse med den internationale dag for gadebørn forsøger at sende 70 gadebørn i skole. Indtil videre så har vi på kampagnen indsamlet 12.200 kroner, og det er super flot. Vi er nu halvvejs og kan sende 35 tidligere gadebørn i skole, og kampagnen slutter på søndag, så vi håber, at vi kan samle ind til 30 børn mere. Yes. Og MobilePay ser du hernede i kommentarfeltet, og vi håber sindssygt meget at se dit navn på telefonen. Tusind tak for din support. I lørdag startede vi vores kampagne fra gadeliv til skolegang.